Og så leger vi, at jeg er en prinsesse. Jeg gad godt at være en prinsesse. De kan bare gå i kjoler, og de behøver ikke lave noget, og de har en tjener, og de har en enhjørning i baghaven. Hørte I det? Nå, det var nok ikke noget alligevel. Og så har jeg fået sådan en mega sær prinsessebog, hvor der er helt vildt mange prinsesser i. Der kom det igen. Det er nok ikke noget alligevel. Prøv at se. Er hun ikke bare mega, mega flot? Hvem er du? Lige. Tak. Ja, jeg er Louise af Hessen-Kassel. Jeg var jo engang prinsesse i Danmark. Man kan da ikke være prinsesse og have en pensel i hånden. Ikke det? Naturligvis kan man da det. For mig er det meget vigtigt, at man udtrykker sig kreativt. Ja, og jeg elsker at male. Især sådan landskabsmalerier. Ja, det er vigtigt for hjernen at beskæftige sig med noget kreativt. Men ja, som prinsesse er det jo ikke nok. Der skal man jo også være ja, fornuftig og betænksom ja, og arbejdsom. Men sig en gang, hvad med det? Jeg er bare mig. Jeg leger bare prinsesse. Leger de bare, de prinsesse? Ja. Vil det sige, at du slet ikke er en rigtig prinsesse? Nej. Hvorfor leger du det? Fordi prinsesser, de kan bare gå i store kjoler, og de kan have en indånding i baghaven, og de kan spise slik til morgenmad. Nej. Sådan der, det er ikke sandt. Nej, det at være prinsesse, det er ikke bare at sidde og se yndig ud og ja, hunse med folk. Nej, det er skam en stor forpligtelse. Det var jo ikke nemt for mig at blive og være prinsesse. Hvis det ikke var fordi, at Frederik den 7. han ikke havde børn, og han ikke havde giftet sig med grevinde Danner. En borgerlig. Hvad betyder borgerlig? Ja, det er da sådan en som dig. Sådan en ganske almindelig menneske, sådan, uden så meget som en dråbe blå blod. Kom tilbage til mig. Ja, Frederik den 7. han havde jo ingen børn. Ja, og min familie, den stod jo nærmest til at arve tronen. Så den arvede jeg. Og så gav jeg den videre til min mand. Ja. Vi var jo, min mand og jeg, det var jo os, der grundlagde Glücksburg-slægten. For mig var det især vigtigt, at mine børn, mine 6 børn, de blev gift kongelige og fyrstelige. Og det blev de skam også. Ja, de er spredt ud over hele Europa. Ja, man kalder mig for Europas svigermor. Hold da op. Det var godt nok mange børn. Ja, ikke? Og ved du hvad? Jeg har aldrig slået mine børn, mens jeg var sur. Nej. Man kommer nu længst med gode. Ikke sandt? Ja, det er vigtigt, at man ikke slår sit barn i hissighed. I stedet for, så skal man bringe det til at forstå, at det har fortjent sin straf. Og så kan man jo bare smække dem. Ah, man må ikke slå børn. Vel? Ikke. Det kan ikke passe. Altså, det gjorde vi i gamle dage. Ja, for mig og min generation, der er det vigtigste, at børnene er velopdraget. Nå, jeg skulle vist også tilbage til mit malearbejde. Men hør lidt du. Du må få den her pensel. Wow, er den til mig? Mm. Tusind tak. Ja, velbekomme. Ja, så kan du jo sidde og male og tænke over, hvad der er vigtigt for dig og for din generation. Det vil jeg gøre. Jamen, så god fornøjelse. Tak. Og god dag. I lige måde. Ja, velbekomme. Så fik jeg en ægte pensel for en ægte prinsesse. Skal vi prøve at se, om den virker? Ej, der kommer noget frem. Ægteskab. Nå ja, hun fik jo giftet alle sine børn væk. Slægtskab. Lad os hænge dem op. Ægteskab. Og slægtskab. Enhjørning. Hvad er det vigtigt for min generation? Hvad synes du?
om man må bede. Ja, jeg er skam ægte prinsesse. Kronprinsesse Lovisa. Men ved I hvad? Jeg burde have været dronning af Sverige. Ja, for min far, han var jo konge af Sverige. Og som hans eneste datter, så ville det eneste logiske jo være, at jeg skulle arve tronen. Men nej, nej. Piger, de kan åbenbart ikke være tronearvinger. Hvad er tronearvning? Ja, det er jo nok sådan en, som arver tronen, tror de ikke. Ja, altså, en fremtidig konge eller dronning. Synes de ikke også, at piger kunne blive tronearvinger? Jo. Ja, det synes min far også. Men alle andre, de sagde nej, nej. Piger, det er lige så gode som drenge. Er de ikke? Jo. Ja, nå. Men når jeg så ikke kunne blive dronning af Sverige, så blev jeg i stedet for gift med den danske kronprins. Ja, vi blev forlovet, da jeg kun var 17 år gammel. 17 år! Hold da, det var godt nok tidligt. Ja, og allerede et år efter, så var vi blevet gift. Ja, men i det mindste så kunne danskerne godt lide mig. Ja, de var bare glade for, at jeg ikke var tysker. De havde nemlig set sig sure på tyskerne efter den slesvigske krig i 1864. Ja, men der var ikke meget hjælp at hente hjemmefra, for begge mine forældre de døde kort tid efter, jeg blev gift. Så jeg var helt ung og helt alene i et fremmed land. Men var din nye familie så ikke søde mod dig? Nej, det var de da så sandelig ikke. De synes selv, at de var meget finere end mig, så de drillede mig altid og holdt mig udenfor. Synes du måske, det er sjovt at blive drillet? Nej, jeg bliver altid ked af det. Gør I ikke også? Jo. Ja, det gjorde jeg også, men det var der ikke noget at gøre ved. Nej, i det mindste så fik jeg 8 dejlige børn, som jeg kunne bruge min tid med. Hold da op, det var godt nok mange børn. Ja, det var det. Ja, og jeg syede også selv tøj til dem. Men du var jo mega rig. Hvorfor købte du ikke bare dit tøj, jo? Jeg var skam meget, meget rig. Tag ikke fejl af det. Jeg havde fået en masse penge med fra Sverige. Også nogle rigtig fine smykker. Ja, men bare fordi man er rig, så betyder det ikke, at man ikke skal udvise nøjsomhed. Hvad betyder nøjsomhed? Ved det ingenting. Jamen, nøjsomhed, det betyder, at man sparer på pengene og ikke går og bruger løs. Altså, bare fordi man har en masse penge, så betyder det ikke, at man ikke kun skal købe det, som man virkelig har brug for. Ja, så af den grund, så syede jeg meget af mine børns tøj. Sig mig, syr deres mor ikke også noget af sit gamle tøj om til dig? Nej, hun køber det bare på internettet. Nå, det må jeg da nok sige. Men de kan jo så foreslå hende, at hun skal til at genbruge. Nej, ved de ikke. Nu kan de se her. Det her, det er et rigtig flot eksempel. Ja, den har jeg selv syet. Den er godt nok flot. Er den til mig? Ja, det må den jo så være. Ej, tusind tak. Ja, jeg har så en rar kronprinsesse. Ja, jeg brugte også meget af min tid på at hjælpe fattige kvinder og børn og kæmpe for kvinders rettigheder. Ja, jeg var kronprinsesse i 37 år, så det var det, jeg brugte min tid på. Ja, samtidig med at passe mine børn. Nå ja, så lærte jeg også både græsk og latin, så jeg kunne læse Bibelen på originalsprog. Men jeg har da aldrig nogensinde hørt om dig. Nå, så må jeg da nok sige. Jamen, jeg var også kun dronning i 6 år, men af den grund, så synes jeg da ikke, jeg burde blive glemt. Nå, jeg har ikke tid til at så og sludre med dem mere. Farvel. Hold da op. Hun var godt nok sur. Men jeg fik den her kjole af hende. Den hænger jeg her på mit stativ. Det var godt nok sejt, hun fik ændret på den lov. Men skal vi lige se, hvilke ord hun har? Kammeratskab. Nå ja, hun havde jo ikke særlig mange venner. Hendes familie var død, så det kunne hun godt bruge det i dag. Venskab. Hun havde ikke nogen venner. De mobbede hende jo. Og fællesskab. Lad os hænge dem op på skabet. Venskab. Kammeratskab. Og fællesskab. Det var virkelig synd for hendes familie var død. Hun blev jo mobbet, og der var ikke nogen, der kan lide at blive mobbet. Er du dem, de prinsesse? Du vækker jo Frederik.
Altså, jeg er kronprinsesse Alexandrine. Ja, mine venner kender mig for Adini. Og nej, jeg er ikke meget for at vise ham frem. Men må jeg ikke lade se ham? Nej. Jeg bryder mig altså ikke om, når jeg viser ham bladet hele tiden ved at fotografere ham. Man kan jo aldrig gå i fred, men prøv at kigge her. Så lad gå. Ja, det er Frederik. Jeg har også en lille knude. Ja. Men jeg bryder mig ikke om, at jeg aldrig har fred til at gå tur med den flotte, smukke barnvogn, jeg har helt for England. Ja, den har en flot, blå indtræk. Så det eneste, du kan finde ud af, det er at køre med barnevogn og gå tur. Det er jo ikke særlig sejt. Overhovedet ikke prinsesseagtigt. Jeg kan skabe mange ting. Ja, jeg kan tale engelsk og tysk, og jeg kan tale fransk. Jeg er russisk. Ja, og så har jeg også lært dans, som du kan høre nu. Hold da. Det var godt nok mange sprog. Ja. Ja, som fyrste datter, der skal man kunne mange ting. Ja, altså sprog, den er vigtig for, at man kan kommunikere, og man kan være diplomatisk. Og så også denne her ting med, at man skal jo også lære musik. Åh, jeg elsker simpelthen at gå i teater. Det gør jeg. Og jeg elsker at spille klavier. Og jeg elsker at spille og synge med børnene. Ja. Men hvad med dig, lille du? Spiller du også en instrument? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Men jeg kan godt lide. Hvad? Det må jeg ikke sige. Hvad er det, som du lever og gør? Det må jeg ikke sige. Fordi hvis man skal være prinsesse, så skal man have prinsesseting. Jamen, hvad er det, som du gør, som du mener, prinsesser ikke kan gøre? Okay, jeg kan godt lide sport. Jeg elsker sport. Er det rigtigt? Ja. Er det virkelig rigtigt? Åh, lad mig vide, hvad det kan jeg også. Jeg roer, og jeg sejler, og jeg spiller tennis, og ja, jeg spiller også golf. Ja, det er sjov. Anna? Ja. Er det andet sport, de gør? Ja, jeg kan faktisk også godt lide ridning. Jeg elsker ridning. Jeg har fået sådan en her hest. Nå, hvor er den sød. Hvor er den sjov også. Jamen altså, jeg spurgte, I er også rigtig godt. Ja, det er sundt. Ved du hvad? Der er altså nogle mennesker, de mener ikke, at det passer sig for os kvinder at dykke sport. Men jeg mener, det er sundt og godt med frisk luft og bevægelse. Men det er nu alligevel lidt irriterende, sådan når korsettet den sidder og gnæver ind i siden, synes det ikke? Hvad for noget gnæver? Jeg har altså ikke noget, der gnæver. Har du ikke? Nej. Nå, hvor er du heldig. Hvor må det være dejligt? Ja, men heldigvis, så kører jeg også automobil. Kan du køre bil? Du vækker ham jo. Nå, jamen det gør jeg, og jeg var faktisk den første prinsesse, der kørte en automobil. Ja, men de er altså farlige, også selvom man er prinsesse. Ja, en gang kørte vi en romantisk tur i bjergene i France. Ja. Men ja, vi kom ud i en forfærdelig autoulykke. Vi fik nogle forfærdelige knups. Ja, men heldigvis så kunne vi holde bryllup, som vi har planlagt alligevel. Ja, ja, for Christian og jeg, vi giftede os i kærlighed. Ja. Også der var det sådan en svær tid, vi levede i dengang. Ja, første verdenskrig, den truede jo Danmark. Og ja, selvom jeg er tysk, så holdt jeg med Danmark, det gjorde jeg. Men du var en tysker. Var danskerne så søde mod dig? Ja da. Prøv bare at se, hvor søde dem jeg er alle sammen. De var rigtig søde ved mig. Men ved du hvad, jeg synes, det er allersværest? Nej. Kronprinsesse. Prøv at kigge derude. Det er det der med at træde frem i offentlighed. Jeg bryder mig ikke om det. De jager mig rundt. Man kan jo ikke være i fred. Men altså, selvom jeg ikke kan lide at få taget billeder, så kan jeg faktisk godt lide at fotografere. Ej, det gør jeg også. Jeg elsker at fotografere. Nej. Har vi virkelig så mange ting til fælles, vi to? Ja. Vel, bare prøv at stille dig derovre. Ja, der. Og så må du ikke vende om. Det er stående der. Ikke vende. Hvor er det, Vanne? Værsgo. Flot nyt kamera. Det er den nyeste. Er den ikke fin? Jo, tusind tak. Jeg kan vel begå over, hvor er du altså sød. Nå, jeg må også hellere komme. Jeg er stadig ude at gå med lille Frederik.
Han skal sove lidt, for vi skal i teater i aften. Ja. God tur i teater. Skal jeg ikke lige hjælpe dig ud? Nå, vil du det? Ja. Jamen, ja, du er altså sød. Ja, tak. Og ved du hvad? Lov mig nu, at du passer på dig selv, ikke sandt? Jo, selvfølgelig. Åh, det var godt. Så fik jeg sådan en kasse. Altså, hun sagde, det var et kamera, men det ligner ikke rigtigt et kamera. Men skal vi lige se, hvilken ord hun har? Så stiller vi lige den der. Moderskab. Nå ja, hun var jo en mega god mor. Hun passede på sit barn. Sprogkundskab. Nå ja, hun kunne jo mega mange sprog. Lad os hænge dem op på skabet. Sprogkundskab og moderskab. Men nu har jeg jo mega mange ting til at blive til en prinsesse. Skal vi prøve at se, om jeg kan blive til en prinsesse? Nu går jeg ind i skabet, og når jeg tæller til tre, så er jeg en prinsesse. Det gik jo ikke særlig godt. Okay, vil du ikke være med til at hjælpe mig? Nu tæller vi sammen. Er I klar? 1, 2, 3, prinsesse! Nej, det er virkelig svært at blive til en prinsesse. De er jo ikke bare til pynt. Men selvom jeg ikke kan blive til en prinsesse, så kan jeg danse. Skal vi ikke danse? Hvor er det dog herligt at se, at unge kan morre sig igen. Hvem er de? Mit navn er kronprinsesse Ingrid. Ja, ser de. Da jeg var kronprinsesse, der var der krig, så der var der ikke meget at morre sig over. Nej, Tyskland havde besat Danmark. Nu gælder det om at bære hovedet højt og holde ryggen rank. Det var det, jeg sagde, da de tyske tropper de inviterede os. Ja, som kongefamilie, der var det jo vores vigtigste opgave at udvise et godt eksempel under besættelsen. Hvad betyder besættelse? Jamen, besættelse, det er, når et land eller et område, de kommer og vil bestemme over et andet. Og så her, der var det altså tyskerne, der kommer og vil bestemme over Danmark. Ja, kun en uge efter besættelsen, så fødte jeg min første datter, Margrethe. Men det var nu egentlig meget godt, at det blev et slags lys i mørket i en ellers meget svær tid. Ja, der var mange ting, vi manglede. For eksempel benzin. Ja, så derfor så cyklede min mand og jeg også rundt for at vise et godt eksempel for danskerne. Var der flere ting, I manglede? Ja. Jamen, vi manglede også sådan noget som kaffe og sukker. Ja, vi fik rationeringskort, ligesom alle andre. Ja, det betyder, at man kun får en lille smule, sådan at der er nok til alle. Men du var jo prinsesse. Hvordan kunne du så ikke få mere, end hvad alle andre fik? Nej, vi fik alle sammen det samme. Ja, der var ikke noget stort i at være prinsesse der. Vi led alle sammen under krigen. Men det gider vi ikke snakke om mere. Krigen, den er slut. Heldigvis. Ja, men fortæl mig, hvad kan de godt lide at lave? Jeg kan godt lide sport. Jeg elsker sport. Og jeg kan også godt lide at ride. Jeg er f.eks. en enhjørning. Nej, hvor fint. Ved du hvad? Jeg kan også godt lide at ride. Ja, så elsker jeg at stå på ski og stå på skøjter. Og jeg elsker at være på Gråsten Slot nede i Sønderjylland og gå der og passe min have. En have? Ej, er det ikke sådan en gardeners job og ikke en prinsesses? De skal jo være fine. Jo,
Det er jo som en gartnerjob, men bare fordi det er det, en gartner bliver betalt for, så betyder det ikke, at almindelige mennesker og kongelige for den sags skyld ikke kan gøre det. Ej, jeg elsker at gå rundt i haven og passe mine roser sammen med mine tre døtre. Har du kun piger? Ja, det har jeg. Tre dejlige prinsesser. Men så var der jo ikke nogen, der kunne blive konge. Og det kan jeg godt forstå, at de siger. Ja, fordi engang, der kunne piger jo ikke reagere. Men ved I hvad? Min mand og jeg, vi ændrede i tronfølgeloven, siden at vores ældste datter Margrethe, hun kunne blive dronning af Danmark. Åh, oh, det er for godt. Hvis jeg blev dronning, så vil jeg nok gøre så alle har nogen at lege med. Der er ikke bare nogen, der holder sig udenfor. Og drenge og piger bliver behandlet på samme måde. Og det lyder som nogle gode værdier. Jeg tror, de vil blive en rigtig god kronprinsesse en dag. Hvem ved, måske en dag, så kan borgerlige også blive kronprinsesser. Nej, ved ikke hvad. Nu må de se. Jeg har noget til dem. De må få det her, de har tænkt med mig. Wow. Tusind tak. Det er virkelig sødt af dig. Det er virkelig flot. Det var så lidt. Ja, jeg har også selv et. Ja, mit det er gået i arv fra kronprinsesse Lovisa til kronprinsesse Alexandrine og så til mig. Ja, så skal jeg give det til den næste kronprinsesse. Nå, men nu vil jeg ikke stå her og slutte mere. Jeg skal spage og passe min have og mine roser, så må de have det godt. Tak, i lige måde. Skal jeg ikke også lige hjælpe dig ud? Jo, så må de meget gerne. Værsgo. Pas på kjolen. Hold da op. Det var godt nok sagt, hun fik ændret på den lov. Men skal vi lige se, hvilke nogle ord hun har? Lidenskab. Nå, hun var jo hele tiden ude i haven. Og den gik hun jo meget op i. Fangeskab. Nå ja, der var jo krig, så de var jo på en måde et fangeskab. Lad os hænge dem op på skabet. Lidenskab. Og fangeskab. Men ved du hvad, Ingerling? Jeg har faktisk hørt, at oppe i udstillingen, der kan du se Louises pensel, Lovisas kjole, Alexandrines barnevogn og Ingrids havebøger. Skal vi ikke gå derop, Ingerling? Det synes jeg, vi skal. Men først, der skal jeg lige have alle ordene med i min bagage. Det er nemlig nogle ord, jeg vil huske. Ægteskab, slægtskab, venskab, kammeratskab, fællesskab, moderskab, sprogkundskab, lidenskab og fangeskab. Dem vil jeg have med som redskab. Kom ind, Janne. Nu går vi op i udstillingen. Vi ses. I må hygge jer. Tak fordi I så vores forestilling om kronprinsesserne. Og som I nok ved, så kan I gå op i udstillingen på 3. sal bagefter og se alle de ting, vi har snakket om her. Og I kan se hele den store scene og alle tingene på scenen. Det er alt sammen genanvendeligt materiale og købt eller fundet i genbrug. Det eneste, som er nyt, det er dukkerne, som er blevet lavet specielt til den her forestilling. Håber, I har nydt det. Tak for i dag.